Hej og velkommen til i dag. Jamen, jeg har Mikkel med en gang til, så velkommen til dig. Jo, tak. Super. Nå, vi skal simpelthen, jeg kunne ikke vente med og vise jer den her fine folder. Nej, det her det er sådan en, der kan varme ting. Varme ting op. Når man er ude som militærdreng. Har du en taget været i militæret? Nej, det har jeg aldrig brugt før. Det har jeg heller ikke. Jeg har heldigvis trækket en frinummer, eller jeg var for dum til at komme her. Jeg fik at vide, at jeg er for dårlig syn, så jeg kunne ikke komme ind. Nå, jamen ved du hvad, så er det godt, vi er herhjemme med mig. Vi skal nemlig pakke sådan en her. Det går, men den bare ligner en kasse for jer. Men det er en dags ration for... Skal jeg stoppe med det der? Det er en dags ration for en enkelt mand ude i felten, du. Når de er ude på ture. Lad os prøve at åbne det her skidt der og se, hvordan det ser ud. Er det, når de er ude og skal overnatte et sted, eller? Ja, det er, det er simpelthen en hel dag her. Se, hvad der er her i. Vi har sådan noget fint noget her. Det er noget chiliværk her. Chili con carne er det, ja, det er chili con carne. Tuna flakes in water. Det er noget, det er noget tun. Her er det makrel. Det er makrel. Det er makrel i tomat. Det er altså godt. Ja, vi kan få makrel i tomat der også, i stedet for på dåse. Dåse. Hvad er det? Det er fruit. Det er morgenmad. Det er mysli. Det er mysli. Haha, så vi har fået morgenmad også. En kammerat sagde ham, jeg har fået den her fine kasse af. Den her Mikkel. Ikke ham Mikkel, men hans navn, det kommer op. Super! Vi har altså to af dem, så vi kan begge to få noget at spise. Problemet er, at vi ved ikke rigtig helt, hvordan man tilbereder det her. Nej, det er virkelig ikke. Men vi har to poser, hvad skal der er noget med i posen også, som vi skal finde ud af, hvad det er. Ja, det kan være, at vi skal se lidt tættere på, måske. Ja. Der er sådan en lille dut der. Kan I se, der er det der? Den poser lidt ud. Så er der noget med candy shop hernede. Prøv lige se her. Det er en skævebrød, det der. Vi bare hive det først op. Kan du lukke øjnene, Mikkel? Værsgo. Op. Og det blev den der. Hvad fik vi? Det var noget paté. Ej. Sådan en der. Hvor lækkert. Så får vi paté. Så får vi mere her. Så har vi, nogle fire halvøjse. Jeg vil lige sige tandstikker. Det er jo... Er det ikke også tandstikker? Nej. Det kan jeg ikke huske det. Det bliver med svovl på hovedet. Det hedder tændstikker. Ikke tændstikker, men tændstikker. Hold da op, mand. Hvor er det med svær? Hvad har vi her? Vi har noget jordbær... Noget jordbærhalløj. Jeg håber også, der er brød dernede, eller så bliver det der en lille smule ulækkert. Det er en grå pose. Ja, det er i hvert fald en grå pose. Skænskør frugtplantage jordbærbrød. Vi får også... Jordbærbrød. Det kan I ikke se. Vi kan bare se en stor, grå, skændte pose. Ja, det er noget peanut butter, tror jeg. Men fordi at det ser lidt mærkeligt ud, det her. Det er simpelthen fordi, det er taget alt luften ud af den. Det ser I måske en gang imellem, så kan den altså holde sig sindssygt lang tid. Noget andet interessant noget, har du fået lov til at så bare spise alt det der fra den der feltmission? Altså, du må gerne være... Jeg må både vise det og spise det og gøre, hvad jeg har lyst til. Det er sgu fint. Så vi må det hele her. Det er på kanalen. Det er White Morbite. Jamen, så har vi lige... vi har en mere. Hun vil ikke filmes. Men hun kan godt få lov til at trække. Det er min kameradame. Luk øjnene. Og træk. Du kan ikke se, at hun lukker øjnene, men hun lukker faktisk øjnene. Hun tager den der. Må vi se? Hvad er det? Hvad har vi her? Nå. Ja. Vi har simpelthen noget mere peanut butter. Skal en mand virkelig spise alt det her? Åbenbart. Det må da være til flere. Ja, ikke godt? Okay, det var så medicinskabet, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ved du hvad? Vi kommer tilbage til den her. Der er rigtig mange ting i den her. Det er også noget frugt, æble og solbær. Det er en hemmelig pakke. Her har vi noget fuldkornsbrød. Her har vi simpelthen noget fuldkornsbrød. Det er nogle grovkiks fra Biska. Det ender at starte med, at du ryger med i videoen, frøken. Hun vil gerne, men så vil hun ikke alligevel, fordi hun gider ikke kigge på sig selv, når hun bliver filmet. Jo, prøv lige at se her. Det er noget, vi alle sammen godt kan lide. Der er sgu chokolade. Vi har en mere af den. Vi har allerede haft en. Hun ryger snart med. Hun kan bare ikke holde mund. Vi skal bare lige vende kameraet op. Så til sidst så ryger hun altså med, om hun vil det eller ej. For hun kan ikke sige stille. Så har vi en proteinbar. Det er nogle rosiner.
Det skal vi også huske. Det her, det bliver vores kindhest, det her. Det er spicy sauce. Det var hele kassen. Ikke tømt. Alting. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan kulan vi kommer igennem. Alt det mad her. Ups, vi var lige ved at glemme det. Jeg fandt ikke ud af, hvad det her var. Alle de her ting her. Og ja, det er måske en meget god idé at kunne spise alt det her, hvor der kommer vand i, hvis man har en ske. Det må være nogle tørre, hvad det hedder, bådservietter. Det er også vigtigt at have styr på sine tænder. Der er noget V6 her, som er altså to af. Whoop, så er vi tilbage igen. Jamen, ja, vi har jo snydt lidt. Vi har fundet ud af, hvordan der vil lides, man ordner det i den her pose. Men vi fandt ud af, at der var kaffe. Der var noget fældkaffe, så vi er ved at prøve vand til det. Ja. Vi har jo ikke lige det der ting, som vi bruger til at lave ild med udenfor. Der er jo nogen, der ikke kan fungere uden kaffe, og jeg kan ikke fungere uden sodavand. Vi er i gang med at lave varm vand derude, så jeg drikker jo ikke kaffe, men det går Mikkel heldigvis. Kameradamen gør også, så de må jo fortælle mig, hvordan det smager. Og vi fandt også ud af, at den her chili con carne her, den tager altså lige ved 10 minutter eller sådan noget, før at få den til at blive færdig. Og vi har ikke hele dagen. Hvor du engang river den øverste op. Vi ser 100 volt for sekt. Sådan der. Væk med det. Og så skal vi lige have den der lille fine ting. Den skal være op i dag. Den kan du lige vise. Der er lige sådan en der. Det er det der skal varme det. Varme det ind med det der. Så skal man selv have den fra den her i. Altså selv med maden, den skal hernede i. Ja. Som ikke jeg forstået. Det er sgu den også. Sådan. Bare tæv den der. Sådan der. Så. Og så skal vi huske. Den her, den skal også i, og den skal simpelthen, fandt vi ud af, den skal simpelthen hernede. Den ligger lige nu hernede. Den skulle ligge på siden af den, sagde jeg. Og så er det egentlig meget enkelt. Vi skal bruge noget vand. Det har vi, og vi skal hælde ned til omkring den streg, der er lige der. Sådan der er det, tror jeg. Ja, det er lidt mere end rigtigt. Det er mere end rigtigt. Vi vender lige tilbage lige om lidt. Men helt varmt vand ud. Nej, vi holdt bare vand. Helt vand på, og så bliver det bare dampende meget. Så bliver det dampende varmt. Bare for almindelig koldt vand. Ja. Ja. Se! Nu har vi fuldtog! Se, prøv se her. Jeg kan lave røgsignaler. Det var da sjovt alligevel. Se. Og husk, det er altså kun koldt vand, der er kommet ned i den her. Det er varmlegeme. Nu holder jeg lige på posen. Det er altså sindssygt varm lige nu. Er det rigtigt? Det er helt vildt. Det kommer til at brænde nallerne på det der. Er det her noget, man kan gå ud og købe til? Nej, det er ikke noget, man bare kan gå ud og købe, så vidt jeg ved. Så derfor så havde jeg heldigvis Mathias. Men vi glæder os til den her. Jeg håber lidt på, at jeg kan få lov til at lukke den. Ved du, hvad vi gør? Ved du, hvad vi gør? Vi gør bare sådan. Men vi er sulten lige nu. Det kan være, at Mikkel faktisk skal gå ud og kigge til det der vand der. Det var simpelthen en video, jeg altid godt kunne tænke mig at lave. Så nu har jeg lavet den. Hej hej. Så. Nu kommer I lige med mig på tur engang. Ud af kaffe. Eller Mikkel skal have kaffe. Det der super uheld der vi havde med den anden pose, det vil vi ikke gøre en gang til, tror jeg. Bare noget varmt vand i. Det bliver spændende at se, hvordan I siger, om I siger, at det ser godt ud, eller smager godt. Yep. Men det ligner jo bare ganske med kaffe. Så bliver det lavet med spændende. Og se, om de kan lide den kaffe der. Det smager som ganske almindelig kaffe, vil jeg sige. Og hvad drikker du normalt? Jamen bare pulverkaffe. Jeg hørte det fra den ene af dem. Skal vi se, hvad den anden siger? Det er det rigtig sige, Marianne. Ja, dit navn er en anden. Nej, jeg hedder Marianne. Ja, Marianne Rabian. A.K.A. min filmdame. Jamen, du kan ikke bare sige okay. Men det smager godt nok. Ja, forhold til, hvad du drikker normalt. Det smager fint. Ved du hvad? Imens vi venter på det her vand her. Ikke lukken længere, jeg forstår det ikke. Og for 6 af jorden er stadig lukken. Undskyld, det gjorde kraftigt med mig ondt. Det gjorde op for sult af mine fingre. Man skal ikke bare røre, man skal ikke røre ved det der varmelæge. Det er helt sikkert. Åh, det bliver aldrig en finger igen det her jo. Ved du hvad? Jeg synes simpelthen, vi skal prøve det her. Det er kiks. Se. Det er bare en kiks. Lad os prøve at se. Hvad smager i det her? Det smager faktisk lidt hen af en Marie-kiks. Som bare stod alt for længe. Det blev mega hårdt i stedet for at spise. Vil du prøve at smage med? Vi lige prøve at smage det? Ja. Jeg tror, du skal lidt længere tættere på. Det smager bare af. Det smager i hvert fald af meget tør kiks. Ja, det er Marie kiks, der er blevet alt for... Der mangler noget ost eller dem. Ja. Jamen, ved du hvad? Det er sjovt, du siger det. Vi har ost. Jeg har ikke ost. Det er faktisk noget, det er der faktisk ikke.
Det var du faktisk ikke med i. Nej. Hold da op, hvor var den, hvor er den tørre, den der. Jeg ved godt, man har nok ikke lige solavand med ude på felten. Så er det godt derhjemme. Du tror mig ikke, du sidder bare derovre og griner. Her, kiks. Se. Smager det ikke bare mega tørt? Jo. Så. Hvordan er det? Ikke spørg igen. Du skal ikke lige det til for mig. Det skal jeg i hvert fald. Nej. Så er du bare lære at tige stille. Det bliver større konsekvensen, frøken. Så skal man bare tige stille. Ellers kommer man sgu med på video, så. Vi har fået mega tørre kiks, vil du være? Ja. Der er bare ganske normal mysli. Vi skal lige lidt højere op i luften. Se. Det ligner bare ganske normal mysli, det her. Åh, der er ikke så meget mega-score det her jo, altså. Det er vand. Forsejlede sin mysli. Den er meget farlig, hvis den slipper ud. Så gør den folk sundere alt muligt. Så er det mysli-tid. Så bliver det spændende at se, hvordan det smager. Men det er lidt sjovt, fordi du har faktisk ret. I hørte det ikke lige før, men han sagde, at normalt i mysli, der kommer man jo mælk på jo. Så nu prøver vi at se, hvordan det smager med vand. Udmærker du. Det var rigtig sødt. Så jeg tror, det er mysli med honning. Jeg er ret sikker på, det er. Det er også til at få den mad der. Chili con carne. Det er nemlig lang tid siden, jeg har gået chili con carne. Hvem er der, Mikkel? Er det lang tid siden, du har gået chili con carne? Ja, det er faktisk et stykke tid siden. Så det bliver lidt spændende at høre, hvad du siger til, altså hvordan det smager i poseform. Det glæder mig sindssygt meget til. Spicy sauce, jeg er i tvivl om, det skal være nede i der. Det kan vi jo prøve at se, spicy sauce, hvis vi ikke synes, den er spicy nok til at con carne. Jeg ved ikke, hvor stærk den er. Den her, den synes jeg lige, vi skal gøre. Nu har vi ikke ret meget vand tilbage, så jeg tror bare, vi fyrer den ned i den. Og det er simpelthen kakaomælk. Der er jo mange forskellige slags kakaomælk, men der er kun stort set én slags rosiner, tror jeg. Lad os være de normale. Nå, vi prøver at se her. Ja, du har en skidt i at gøre med jer. Kan I høre? Det er hende, Marianne. Marianne. Ram. Og jeg har lovet hende, at hun ikke kommer med på kamera. Men så har hun lovet mig, at hun knytter sylten. Ved du hvad, det er altså meningen, man skal gøre sådan her. Det smagte af cirka ingenting. Der er ikke nogen lydeffekter, kun bare der siger nogle lyde. Så, lad os prøve at se. Nu skal vi lige se, om han mener det samme. Ej, jeg synes, det smager bedre, efter du brugte mere i. Det smager faktisk af det der normalt kakaopulver. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er den der med kaninen. Jeg tænkte på den samme. Nå, men hvis I kan huske det. Nede i kommentarfeltet. Hvor lang tid kan det der tage? Det der hvor ballet med? Skal jeg finde en saks, eller kan du rive den af? Jeg kan simpelthen rive den af. Hey, skal I? Ja. Skal jeg gøre det først? Nej, jeg kan godt gøre det okay. Først. Jeg tror, jeg bruger min egen ske her. Jeg er spændt på, hvor varmen der. Prøv at se en gang. Hvad siger du til det? Det er faktisk rigtig, det er rigtig godt. Det er godt. Okay. Ja, det er sindssygt. Det smager godt. Så bliver jeg da nødt til at prøve det også. Det gør det. Helt ærligt smager altså. Det er en 7'er ud af 10. Hold da kæft, men det var da helt vildt, at så godt det er smag i forhold til det bare fra sådan en varme pose her. Hvad siger du? Fra skala fra 1 til 10? Jamen så siger jeg 8. Nu kan jeg jo godt lide stærk mig, så jeg vil jo have helt klart at proppe den her i også. Ved du hvad? Det løser vi meget hurtigt. Så vi gør sådan her, og så må Mikkel lige åbne den der pakke der. Hvis han mener, at den ikke er stærk nok. Det skal krasse i halsen. Og græs et andet sted, når man så er færdig. Når man så skal på toilettet, så får man ondt i numsi. Nej, nu kan I ikke lige se det ordentligt der. Jeg kommer, men, jo, ikke er, fordi vi kommer lige flyvende her engang. Sådan der. Godt med rød. Eller måske lidt svært at se, faktisk. Altså, det er rød oven på rød. Det lad os prøve at se. Det gang mere, tror jeg. Lad os prøve en gang. Ja. Der står spice på posen. Jo, jo. Det kan være det sidste gang, vi ser Mikkel. Den er sgu godt nok stærk som chili, den her der. Der har I det, drenge og piger. Altså, der står spicy på ting, så skal I måske lige slappe en lille smule af. Ja, pas lige på med det. Men altså, det smager sindssygt godt. Marianne, hun kan ikke spise noget af det. For det er ikke vegansk. Jeg tror faktisk, at chili con carne, det var sikkert det der med, hvad der, det er de der gamle cowboy der. Hun kan stadigvæk ikke tige stille hende der, Marianne. Lige om lidt, ved du hvad, det der klip, ikke også, der vi har med dig, det tror jeg snart, jeg ligger på. Så skal jeg bare fjerne dit ansigt. Så. Så må du bare tige stille, jo. Det er en stor gang med Lloyd Heise, mand.
Nå, men det her, det bliver altså, det kan hurtigt blive en aftensmad, det her. Det kan det. Der har jeg det. Det var en succesfuld, hvad hedder sådan noget. Det var en succesfuld omgang. Ja. Du fik spist noget, der var spicy. Du fik noget kaffe, der smagte udmærket. Jeg fik spist noget morgenmad. Vi var ved at blive kvalt i en kiks. Fordi det var hammerende stærkt. Og så har vi det nye Lotte Heise. Så det er jo også selvfølgelig noget jo. Lotte Heise nummer 2. Marianne Rabban. Du gav den 8 ud af 10. Jeg gav den 7 ud af 10. Men der var sindssygt mange ting i sådan en feltration. Så hvis I selv vil prøve det, så find en, der er i militæret. Nå, men ligesom alt det gamle, så skal folk lige huske at like, kommentere, subscribe, og så skal I for øvrigt. Ja, de skal kommentere det, vi ikke selv kan huske, og jeg kan ikke engang stadigvæk ikke huske, hvad den hedder, den der forbandet. Det er sådan en kanin, der løber rundt og tilbage og sådan noget der, og den har noget med kakaomælkpulver at gøre. Ja, det kan kakao noget, det er noget med kakao at gøre i hvert fald, men det er, hvad navnet hedder, det er det, vi ikke kan huske, så det skal I kommentere på. Og ved du hvad, hvis I alle sammen har lyst til at prøve det her, så synes jeg, I skal. Det er ikke en ubehagelig oplevelse, bortset fra de kiks, jeg var ved at blive kvalt i. Og så skal I også passe på spicen. Det skal I, fordi den er virkelig spicy. Ja. Og ved du hvad? Vi ses.